Pope. Mest kromtykkede design nogensinde. Kaldet Kromolsen. I daglig tale, når vi siger Kromols, er der ikke nogen kender, der er i tvivl om, hvad det drejer sig om. Et køretøj, som kaldes Söderberg i Trollhättan, oprindeligt har importeret til Sverige, men altså nu ejet af Anders Larsson fra Skara, og Anders har kørt 45 svenske mil, altså cirka 450 km for at komme ned til os, og det var rigtig, rigtig fornuftigt gjort af ham. Tillykke med det. Første pris i klassen, Oldsmobile 58 på Ragnar 2008. Farven er original, hedder Mountain Haze, og hele bilen er faktisk et studie i, hvorledes et originalt køretøj fra 1958 ville have taget sig ud, hvis den stadig stod i salgslokalet et eller andet sted på det amerikanske fastland. Ikke så meget til venstre, ja. Rigtig hjertelig tillykke til Anders. Vi har faktisk kun et par enkelte pokaler tilbage, og denne her bliver vi også nødt til at sætte et frimærke på. Den skal nemlig... Det er meget godt med.